er 6.000 børn fanget i en grusom krig i Uganda, bortført af oprørshæren i landet. Drengene tvinges til at være soldater og myrde. Pigerne misbruges af officererne i oprørshæren. I Red Barnets modtagelsescenter behandles de børn, som har haft held til at flygte fra oprørerne. Nedbrudte og med store traumer begynder kampen for at få ungdommen tilbage. Krigens børn. DR Dokumentar i morgen kl. 20 på DR1. For første gang i 16 år ser dommer Rifkin sin datter. Men noget fra fortiden forstyrrer gensynsglæden. Se med i den amerikanske advokatserie Dommervagten om lidt. Først er der OBS. Der er nemmere måder for dine børn til at spise mere frugt og grønt. Se bare her. Op imod 300.000 mennesker i Danmark er store forbrugere af alkohol. De trænger til hjælp. Har du eller nogen, du holder af, problemer med alkohol? Ring til Alkolinjen på nummer 80 33 06 10. I dag har du kun et alternativ til dit elselskab. 1. januar får du flere. Fra årsskiftet kan du frit vælge et nyt elselskab. Du kan også lade være, så fortsætter alt som hidtil. Valget er dit, og valget er frit. Så hvad fanden er meningen? Er du klar, hvor klokken den er blevet? Hvad er i flasken? Man må godt lige sætte meget. Jamen nu sæt jer dog til at slå det. Vodka! Vodka! Hvad så? Hvad med dig selv? Når du går til alle de der smarte firmafrokoster, hvor at der er en masse smarte mennesker, og så får du rigtig sagt noget til dem alle sammen, hva'? Sara, hold nu op. Jeg er voksen. Nå ja, du er rigtig, rigtig voksen. Rebecca! Slap! Det er sjovt at bevæge sig, og det skulle du gerne blive ved med at være. Undgå kroniske skader. Få mere at vide om god motion på gigtforeningen.dk. Sundhedsstyrelsen anbefaler, at kvinder højst drikker 14 genstande om ugen, og mænd højst 21. De fleste indbrud bliver begået om dagen, mens du er på arbejde, køber ind eller er på vej. På stopindbrud.dk kan du få gratis vejledning i, hvordan du sikrer dit hjem mod indbrud. Klik ind på stopindbrud.dk. Guide til sikker bolig. Yeah.
er livsfarligt at glemme selen. Altså, for en måned siden, der snakkede vi om, at vi skulle bygge et lejehus til Emma. Og nu snakker vi om at skulle sælge hele hytten. Hvad nu, hvis vi finder sammen igen? Det kan man ikke vide. Det kan du ikke vide. Jeg har truffet min beslutning. Jeg kan ikke mere. Jeg er ikke lykkelig. Men jeg beholder huset, til du kommer tilbage. Prøv at høre, jeg kommer ikke tilbage. Ej, for satan. Nu stopper du, Frank, mand. Hvad kræft det med slugt hele glasset? Nikolaj, vågn op! Nikolaj! What if we were meant to be? Nikolaj og Julie, søndag kl. 20 på DR1.